en hyggelig snak omkring det. Ja, det er ret hyggeligt. Op ad bak. men om aftenen. Det var en aften, ja. Ja. Vi læser byggeri og anlæg på Aalborg Universitet. Ja, vi læser geografi på andet semester på Aalborg Universitet. På andet semester. Ja, på andet semester. Vores dagligdag står jo egentlig meget i forelæsninger. Den er lidt forskellig, hvor man møder op og er til dem, og ellers kommer ind i nogle grupperum efterfølgende og skal regne nogle forskellige opgaver. Og så bagefter er der noget gruppearbejde, og ellers så er der også projekter, man skriver ved siden af, som egentlig fylder halvdelen af tiden. Så rigtig meget forelæsninger og grupperum. Samværet på medstuderende er mega godt på byggeri og anlæg i hvert fald. Jeg tror egentlig, det her med, at altså, geografi er et ret lille studie. Vi er ikke særlig mange studerende, og det er faktisk en af de ting, jeg bedst kan lide ved det, tror jeg. Og vi laver utrolig mange ting sammen, som påskefrokoster og julefrokoster. Og vi har også haft en lang tradition med, at vi hver torsdag tog til torsdagsquiz. Fordi det her med, at vi kender alle så godt, og det her med, at sådan, vi kender ret meget også vores sådan, ældre studerende fra andre semestre. Så jeg tror faktisk, det er blevet en af de værdier, jeg værdsætter mest i geografi. Og generelt så snakker vi bare mere godt sammen på studiet. Det er ret sjovt, hvis man lige ser en komme gående på 6. semester på gangen, og så sådan, åh, det er hende der! Ja, og så får man lige en hyggelig snak omkring det. Ja, det er ret hyggeligt. Ja, det Ja, men altså forholdet til underviseren, det er super godt. Vi har mange af dem, vi lærer personligt, og vi får en unik mulighed for at kunne spare med dem i gruppesamarbejde og i de enkelte kurser. Vi har også næsten gennem det hele det første år haft lidt en klasselærer. Ja. Altså, dem vi har forelæsninger med, er det egentlig ikke fordi vi ser så meget til. Der kommer jo nogle hjælpelærer rundt omkring til de forskellige forelæsninger, som man faktisk har god mulighed for lige at snakke med og lige høre om. Geografi er bare et bredt studie. Så om du synes, det er mere spændende med noget mere natur eller noget mere menneskeligt og kulturmæssigt, så former det ligesom den vej, du ender med at arbejde med. Ja. I forhold til karriereudsigterne, der er jo nogle forskellige specialiseringer, man kan vælge det her ved byggeri og anlæg, og dem får man mulighed for at teste her på 3. og 4. semester. Og så er det også generelt meget bredt, så det er ikke hvad kan jeg sige. Helt dårligt, hvis man måske vælger lidt skævt. Hvilket jeg i hvert fald glæder mig meget til at lige finde ud af. Personligt der tænker jeg selv noget indeklima og energi umiddelbart, men jeg synes det er fedt, at man lige kan få mulighed for at prøve lidt forskelligt af, inden man lige skal vurdere, hvad man tænker, der er mest spændende.